følger du egentlig den der stikkerprofil? Alt bliver postet. Alt bliver delt. What? Stikker. Profilen, som fik det værste frem i jer selv. Jeg bliver seriøst nødt til at få gjort noget ved den stikkerprofil. Altså, hvad fanden laver du? Kan du godt fortælle mig, hvad der er, der sker? Du skal ikke tro, at der er nogen af os, der har ondt af dig. Hele skolen ved, at det er dig. Du gør mig usikker. Og jeg ved bare ikke, hvad fuck jeg skal gøre, når jeg er nærheden af dig. Nej. Du kan nemlig lige præcis ikke en skid uden mig, der passer på dig. Jeg tror bare ikke helt, jeg ved, hvem jeg selv er. Jeg synes også, at du er verdens sødeste pige. Hvad? Nej, men du forventer altid, at jeg gør tingene perfekt, og det kan jeg ikke. Vi forelsker hinanden. Jeg ved det. Nej, vi er her. Jo. Jo, jeg er i hvert fald forelsket dig, okay? Nej, han er... Jo, han er. Jeg skal have en ambulance ud til Frankrig 85.